Min reaktion på det amerikanske besøg er flere ting. Så kan det her ikke ses uafhængigt af de udsagn og de meldinger, vi har hørt fra amerikansk side her rigtig startende i januar måned og frem til nu. 2, så er det jo tydeligt ikke et besøg, som handler om, hvad Grønland har brug for, eller hvad Grønland ønsker at besøge udefra nu. Og derfor så bliver jeg også nødt til at sige, at det er et uacceptabelt pres, der bliver lagt både på Grønland og Danmark i den her situation, og det er også et pres, vi kommer til at stå imod.